Jeg hedder Karen. Jeg hedder Malene. Og tilsammen udgør vi Danish for You. Vi hjælper internationale medarbejdere og private med at lære dansk. Det gør vi online, via Teams eller Skype og via vores digitale læringsplatform, Eurekas. Vi underviser både folk, der er i Danmark og folk, der er uden for Danmark. Vi er født online og fleksible. Det betyder, at vores kursister kan undervises når som helst og hvor som helst. Vi underviser fra morgen til aften og om lørdagen. Vores lektioner er en-til-en online live-undervisning. Og hver lektion varer 45 minutter. Al vores undervisningsmateriale ligger online på vores digitale læringsplatform, Eurekas. Materialet har vi selv udviklet, og det er baseret på, at man primært skal kunne bruge sproget mundtligt. Materialet tager udgangspunkt i små videointerviews med dansktalende. På den måde bringer vi rigtige mennesker og rigtig dansk ind i undervisningen. Vi underviser på alle niveauer. Vi taler altid med vores kursister om, hvad de har brug for at lære. For på den måde bliver det sjovere og langt mere relevant for den enkelte. Vi har hver især over 20 års erfaring med at undervise ikke-dansktalende, og det gør, at vi hurtigt kan omstille os og hjælpe lige præcis der, hvor hver enkelt kursist har brug for det. Vi glæder os også rigtig meget til at hjælpe dig.